Det her er identifikationsrækken, eller forgæringsrækken, som man også kalder den, som man bruger til at identificere Enterobacteriaceae med. Og det kunne være bakterier som E. coli eller Proteus. Når man tilsår glassene, så skal man gøre det på forskellige måder, fordi at de forskellige medier skal have det lidt forskelligt. Så vi tager et glas ad gangen. Når forgæringsrækken skal sås til, skal man bruge en og samme øjepodenål, og den skal bruges til hele tiden at putte ned i hver glas. Man putter forskelligt på forskellige måder ned i hver glas, så det vil jeg vise nu. Og slutteligt så man ud på en kontrolplade for at se, om det var en ringkultur, man har arbejdet med igennem hele forgæringsrækken. Glassene nummereres med prøvenummer eller navn, eller i hvert fald på en eller anden måde identifikationsnummer. Det gælder alle glas. Jeg tager en steril øjepodenål og holder over mærket her, så jeg undgår at få mine fingre ned i glasset. Jeg udvælger 2 til 3 ensartede kolonier af den bakterie, jeg ønsker at undersøge. Jeg skal have rigeligt bakteriemateriale til ONPG-glasset, da det er en direkte enzymtest. Og jeg opslemmer bakterierne. Trækker øjepodenålen op og skruer låget på. Læg mærke til, at jeg skruer låget af med lillefingeren og holder låget i lillefingeren, imens jeg arbejder og skruer på igen. Så tager jeg øjepodenålen, og trækker op igen. Skruer på med lillefingeren. Og så tager jeg øjepodenålen og putter direkte over i den halvflydende bouillon. Stikker ned i midten og hele vejen ned til bunden og op igen. Jeg vælger den halvflydende bouillon, fordi der skal meget lidt materiale i. Så døber jeg igen ned i en udvalgt koloni. Putter ned i dolglasset. Putter ganske lidt i. Putter ned i orientinglasset. Putter ned i malonatglasset. Her skal jeg igen meget lidt kolonimateriale i. Det er en vækstbouillon, det er for at se, om bakterien kan vokse kun med malonat og citrat til stede. Så tager jeg lidt igen, gerne med samme koloni. Putter ned i cellulosebouillonen. Så tager jeg det sidste af kolonien og gerne lidt af en ny koloni, hvis det er nødvendigt. Og tilsår ureasebouillonen. Og der skal rigeligt med kolonimateriale. Og så tilsår jeg kontrolpladen med en 3-trinsspredning.